dag, der vil jeg spille Wreck Your PC, tror jeg det hedder, og jeg ved sgu ikke helt, hvad, hvordan jeg skal skrue den ned. Jeg ved ikke helt, hvordan du skruer lyden ned, så det kan være, at I ikke kan høre noget. Ja, det ved jeg ikke, hvordan. Det må I gerne skrive i kommentaren. Og husk at smide et like, eller abonnere. Så bliver jeg rigtig glad, eller I kan også bare skrive i kommentaren, om du kan lide videoen. Det er sådan set det, jeg vil sige. Jeg skal bare komme i gang. Okay. Det her, det er, jeg tror, episode 4, og ja. Det er Wreck Your PC. Alright. Blah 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 blah. Blah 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 blah. Science PC. What the fuck? Okay, er der flere ting? Det ved jeg bare ikke, om der er. Den der har vi taget, den har vi taget. Telefonen! What the fuck? Hvad sker der? Okay, her er flere til de selv ting, så var det så tak til mig. What? Hvad er det? What the fuck? Den der har vi ikke taget. What the fuck? Ej, hvad laver du? Det er kun noget, han tror, hva'? Nå. Er der flere? Den der. What the fuck? Hold da kæft. Det må gøre ondt på computeren næsten. Ja. Er der flere? Det tror jeg bare ikke, der er. Den har jeg ikke taget. Hvad laver han nu? Jeg vandt! Ja. Nå. Men det var sådan set bare den video, så husk at smide en like, hvis I kunne lide videoen, og abonnere på min kanal, det vil jeg blive rigtig glad for. Og skriv i kommentaren, hvis I synes, jeg skulle lave noget andet. Farvel!